Video 15 del 17. Hvordan jeg malede denne strand solnedgang om måneden. Jeg tilføjer mere sort maling til den brune og gør en mørret klærfarve. Jeg maler træer på venstre side af billedet. Disse træer er større og mørkere, fordi de er tættere på. Jeg maler disse træer efter samme procedure. Jeg tilføjer buske under træerne. Jeg maler en række forskellige størrelser af træer og buske. Jeg tilføjer blå og gul til blandingen og gør en grønnere farve. Jeg maler bladene med denne mørke grøn. Jeg tilføjer grønne på buskene. Denne lektion fortsætter i del 18.